Altså YouTuber display. Okay, min stemme er lidt gået over gang, men hej så YouTuber, velkommen til Let's Play Lego Pirates of the Caribbean. Yeah. Ej, hun er brun der, men hun er, men er rød der, men hun er, jeg skal nok holde min kæft. Undskyld. Pirater stinker. Nej, de gør ikke. Jo, de gør. Det er svin. Og det er det, du skal gøre ved piraterne. I Sankt A til Lusland. Sankt A til Lusland. Uden paraply. Det ser sjovt ud. Ej, mand. Mit ben gør noget. Okay. Væk, papegøje. Jeg skal bare lige se. Goddammit. I får kun lige lov til at se introen. Hjælp, jeg er en stor, grim, farlig papegøje. Jeg tager den. Et piratskib. Det ser grimt ud. Ses. Introen væk. Videre. Lol, papegøje. Ej, så lige til spejlæg. Hej så, jeg er Vulle, og jeg er kommet. Okay. Okay, jeg springer lige over. Sådan, så er jeg tilbage. Tryk trekant for at skifte. Okay. Okay, jeg har spillet det, jeg spillet. Ja, og hvis der er nogen, der har prøvet det til Nintendo, så bliver jeg nok lidt overrasket, på grund af han. Ja, nej, to svære. Okay, det bliver en meget kort episode. Bare rolig. Men jeg lover, nej. Bygge. Undskyld. Så måske spille igennem telefonen. Dreje. Tjok. Ja, og jeg er ikke sådan en, som der... den har brug for en guldhøj. Die! Okay. Min guldhøj, kom her til mor. Jeg skal vi til mig, okay. Dårlig skal de. Dårlig skal de. Det er sjovt ord. Ja, jeg er handicappet til det her. Bie. Nej! Ikke bevæg mig. Tak. Ja, så er tilbage igen. Au, stop med det der. Der. Bygge. Okay. Au! Hold med at kaste møbler efter mig. You idiot. Jeg sprætter bare ud med penge. My money's gift. Lige så snart jeg er klar ham her, så stopper vi. Okay.
Jeg kan godt lide filme i den her film. Men var det virkelig en paryk? Der er fri bane! Jeg vil kæmpe. Au. Det gjorde ondt. Bordet lige skat. Jeg blev opsat af det ord. Kom nu. Der er kun de sidste par sekunder tilbage. Og det passer lige nu. Ses!